Ja, man skulle tro, det var løgn, men denne skam god nok. Ejendomsmæglerkæden Home er godt på vej til at støtte et måske-byggeri på Bornholm med 12.500 kroner. De ved det bare ikke selv endnu. Det lyder lidt underligt, men lad mig lige forklare. Home har stiftet en pris, som de kalder Kom godt hjem-prisen. Hvem som helst kan nominere hvem som helst til prisen, og den uddeles så i to portioner af 25.000 kroner, som vinderne kan bruge lige præcis, som de har lyst til. Det vender jeg tilbage til om lidt. Den ene portion uddeles til en person, som Homes egen jury finder mest værdig til at modtage prisen. Den anden portion, det er en popularitetskonkurrence. Den gives til den, som får flest stemmer på deres hjemmeside. Hvem som helst kan stemme. På deres hjemmeside fortæller Home, hvad prisen går ud på. Hvem har hjulpet dig godt hjem og udvist ekstra omtanke og overskud? Du kan nominere naboen, der havde ordnet carporten, da I skulle flytte ind, træneren, der hentede din datter før træning, fællesskabet, der skabte nære naboer, den lokale tømrer, der byggede en legeplads til ungerne, svigermor, der passede børn og lettede en presset hverdag. Alt sammen noget, som har hjulpet mennesker i og omkring deres hjem. Og det lyder jo egentlig meget godt. Og når man ser på, hvem der lige nu ligger i spidsen af den her popularitetskonkurrence, ja, så er der bestemt også nogle rigtig gode bud. Tag nu for eksempel Bobby fra Fredericia. Han deler tøj, legetøj og mad ud til folk, der har brug for det. Har de ikke mulighed for selv at hente det, ja, så bruger han endda af sine egne penge på at sende en pakke. Bobby var her til morgen nummer 3 på antal stemmer. Eller hvad med Rikke Seiden fra Aarhus, der kæmper for de hjemløse? Hun er en sand virvelvind, der arrangerer julefrokost for hjemløse, fordeler donationer af alle mulige forskellige slags ting, som de hjemløse har brug for. Og ifølge beskrivelsen, så er hun altid på pletten med den hjælp, der er brug for. Og de hjemløse, de kalder hende for deres engel. Rikke var her til morgen nummer 2. Og her er så Rama Aldahan fra Vejle. Hun har samlet en stor målgruppe, hvad det så end vil sige, på Facebook med det formål at oplyse om demokrati. Ramme er også rigtig god til at mobilisere, når det gælder indsamlinger til fordel for kræftramte børn, børnehospice, flygtninge, etablering af brønde under Røde Kors og meget mere. Ramme lå her til morgen på førstepladsen til at modtage de 25.000 kroner. Som jeg sagde i begyndelsen af videoen, så er det jo helt op til vinderen at bestemme, hvad pengene skal bruges til. Hvad Bobby eller Rikke vil bruge pengene til, ja, det har jeg ikke nogen oplysning om. Men Rama Aldahan har allerede meldt ud, hvad pengene skal gå til. Det fortæller hun nemlig i Facebook-gruppen Muslimer til stemmeboksene, hvor hun opfordrer sine trosfæller til at stemme på hende. Jeg vil her være tro mod teksten og læse den op, sådan som den tydeligvis er ment, med de fremhævninger, som Ramme tilsyneladende mener er det vigtige. Hun skriver: 84 stemmer mangler vi for at komme på første plads. Det kan vi sagtens. Sammen er vi stærkest. Vi skal hive prisen hjem. Vi hjælper lige alle hinanden. Og det bliver vi ved frem ind til 21. november. Inshallah. Hjælp mig med at vinde 25.000 kroner. Pengene skal gå til moskeen på Bornholm og forældreløse børn i Yemen. Jeg er blevet nomineret, og denne gang kan jeg vinde 25.000 kroner. Den, der har flest stemmer den 21. november, vinder de 25.000 kroner. 25.000 kroner, som, hvis jeg skulle gå hen og vinde, naturligvis skal gå til moskeen på Bornholm, 12.500 kroner, og forældreløse børn i Yemen, 12.500 kroner. En kæmpe belønning fra Allah, hvis I hjælper til. Kvittering følges. Hvis I mener, at jeg fortjener denne pris, så tager det 2 sekunder at afgive din stemme, og det betyder så meget. Skriv don under kommentarfeltet. Stor tak til jer, der har nomineret mig. Som det fremgår af teksten, så er der altså visse dele af indsparket, som Ramme finder særlig værd at fremhæve. Hun skriver i teksten både moskeen og Bornholm med stort hver gang, hvorimod de stakkels forældreløse børn i Yemen synes at være mindre vigtige end den her moské. Derudover så fremfører hun det med vægt på islam og den sociale kontrol, der følger med. Inshallah betyder om Gud vil, og det bruges gerne som sådan en slags helgardering, når man laver en aftale. Der er tale om en underkastelse,
Man underkaster sig Allahs vilje og siger inshallah, fordi man ikke vil hæve det, at man selv bestemmer, når man nu har lavet den her aftale, for i sidste ende, så er det Allah, der bestemmer. Det er der for så vidt ikke noget galt i, men ved at bruge det her udtryk, så sætter ramme, en klar ramme, for hvordan resten af indsparket skal forstås, nemlig ud fra islam. Og det kommer så i særlig stor grad til udtryk ved hendes fremhævning af, at hvis du som muslim støtter hende med din stemme, ja, så vil Allah belønne dig. For det er nemlig en grundpille i islams moralske fordærv. Alt i livet er en handel med Allah. Du putter gode gerninger ind i Allahs helvedesautomat, og udkommer en benådning for en del af straffen efter døden. Og hvis du så kan hælde nok af de her gode gerninger ind i automaten, så får du lov til at bruge en anden automat, nemlig Allahs paradisautomat. Her kan du, ud over din adgang til paradis, så kan du købe dig til særlige goder i livet efter døden. Og modsætningen, ja, den er så, at hvis du ikke støtter ramme i at vinde prisen, så vil du brænde i helvede i længere tid end ellers. Eller du vil gå klip af en huri eller to. Hvis ramme skulle gå hen og vinde den her pris, så er hun naturligvis i sin gode ret til at bruge pengene præcis sådan, som hun har lyst til. Ingen tvivl om det. På samme måde så er du og jeg i vores gode ret til at stemme på, hvem vi vil til den her pris. Vi er også i vores gode ret til at anbefale andre, hvem vi synes, de skal stemme på. Og naturligvis også, hvem vi synes, de ikke skal stemme på. Men det falder ikke i så god jord hos Ramme Al-Dahan. For efter Mustafa Sayek har bragt det frem, at 12.500 af gevinsten kan gå hen og blive brugt på en moské på Bornholm, og han har anbefalet, at folk skal stemme på Rikke Seiten i stedet, ja, så er Ramme forfaldet til den sædvanlige offerrolle og den sædvanlige pyveri. Hun skriver nemlig sådan her på Facebook. Kære alle, jeg er blevet udstillet i en gruppe, hvor nogen synes, at jeg er islamist, fordi jeg vil have penge, skal gå til en moské på Bornholm, samt fattige børn i Yemen, hvis jeg altså vinder. Det var tarveligt. Jeg har ret til at bestemme, hvor pengene skal gå til. Derfor synes jeg, I skal give den gas med stemmer, netop for at sende et signal. Stem her og skriv Don venner. Nå. Stakkels, stakkels ramme. Hvor er det synd for dig. Tænk, at nogen kan finde på at foretrække en, der hjælper hjemløse i Aarhus, frem for en, der vil støtte byggeriet af en moské på Bornholm. Det er da også tarveligt. Men Ramme, hvorfor skriver du, at folk ikke bryder sig om, at pengene skal gå til fattige børn i Yemen? Er der virkelig nogen, der har givet udtryk for det? Jeg kan selvfølgelig ikke sige, at det ikke er tilfældet. Jeg har jo ikke gennemlæst samtlige kommentarer på Facebook. Men jeg er bare ikke stødt på det. Og en ting ved jeg med sikkerhed. Mustafa Sayeks opslag. Det er en anke mod støtte til moskeen. Ikke et anfald mod støtte til fattige børn i Yemen. Ja ja, sådan er der jo så meget. Hvad synes du? Bør Holmes kom godt hjem pris gå til ramme og måske byggeriet på Bornholm? Eller synes du, det var bedre at støtte Rikke Seiten, der hjælper hjemløse i Aarhus? Se, den her gang, der vil jeg slet ikke opfordre til at smide kommentar på videoen her for at øge synligheden og alle de ting, jeg plejer at sige. Det må du selvfølgelig gerne, men den her gang, der vil jeg faktisk komme med en anden opfordring. Jeg vil opfordre dig til at gå ind på afstemningen på Holmes hjemmeside. Og så vil jeg bede dig om at stemme på den, der allerhelst skal vinde prisen. Det er efter min mening helt klart Rikke Seiten. Der er et link i beskrivelsen. Og husk, du skal stemme inden den 21. november, for det er afgørelsens time.